var det Kikkis gave. Var du dygtig? Ja. Hvad har du fået der, hva'? Ja, det er din. Du må gerne åbne den. Værsgo. Det er Kikkis. Det er Kikkis fødselsdagsgave. Ja. Hvor er den spændende. Har du fået lavet lille hul? Ja, det er rigtigt. Dygtig. Du skal ikke spise det. Gør hun. Ja, dygtig. Ud med det. Ja, Kikki pakker gaver. Er der noget godt derinde? Så gider hun ikke tage mere, fordi jeg går bare i gang med det. Skal jeg hjælpe lidt her? Så kan vi skubbe til her. Hvad var det? Hvad var det? Er det en lækker en? Jamen, jeg skal bare lige have det her af. Det tager jo lidt tid til. Skal jeg hjælpe dig? Værsgo, Kikki. God fødselsdag. Hvad var det, du har fået der? Må jeg se. Er den fin. Hvor lang tid har hun om det der? En halv time? Ja, en time mere, ikke? Det tror jeg, det er hårdt Ja. og massivt. Det gør hun ikke sådan en lang tid.